Og den har I nok ikke lige regnet med, hvor. Og fik jeg her. Ja. Nå, kom. Nu skal vi op til kirken. Nå, ja, jamen nu kan vi jo komme til det meget interessante. Vi er jo kommet her til Hoptrup Kirkeby den her gang, og nu står vi ude foran Hoptrup Kirkebys kirke. Kirken her, den er meget interessant, fordi den er så gammel, som den er. Kirken her, den er blevet opført i 1212, så vidt jeg husker. Det er altså en ældgammel kirke, vi har med at gøre. Og hvis vi ser på kirken, så er der nogle forskellige ting, der er kommet til i årenes løb. Og det vil jeg fortælle nærmere om inde i kirken. Ja, der sker mange interessante ting her i Hoptrup. Men nu er vi altså kommet herind i kirken, og som man jo kan se, så kan man tydeligt at se, når man bare træder ind i det kristne rum her, at det er en meget gammel kirke, vi har med at gøre. Den var jo som sagt opført i 1222, og det er utrolig smukt at stå og kigge på. Vi har jo det kendte skib, som enhver kirke jo skal have, og ellers så har vi rigtig, rigtig smukke træskulpturer over det hele. Vi har nogle flotte bænke. Altså simpelthen en forrygende bygning, det må jeg altså sige. Det er som sagt, og nu har jeg sagt det mange gange, men jeg er stadigvæk imponeret over, at man kan lave sådan noget flot stykke mesterværk af en bygning. Altså flot form for arkitektur, helt tilbage til det 13. århundrede. Altså det må jeg sige, det er meget imponerende. Den var jo som sagt bygget i 1322, og den er meget ekstremt flot. Den har jo alt hvad en kirke skal have, i min optik. Der er sket nogle ændringer undervejs i de par hundrede år, kirken har ligget her. Det vil jeg tale nærmere om, når vi kommer om på østsiden af kirken. Så nu synes jeg, vi skal komme derover. Nu er vi jo altså kommet herom på en anden side af kirken, og så kan man altså se kirken fra et andet perspektiv her. Kirken er som sagt bygget i 1332. Det har jeg efterhånden sagt rigtig mange gange. Men en flot kirke. Hvad jeg nævnte tidligere, så er der jo sket nogle ændringer med bygningen, altså med selve kirken i løbet af de mange hundrede år, den har ligget her. Hvis vi kigger herover, så kan man se det her stykke, der er bygget ud. Det er altså et stykke kirke, der er bygget til i de følgende år. 1800, det står vist også på kirken, ja, 1839 er det altså kommet til. Det er altså noget af det sidste, der er blevet bygget. Hvis vi kigger på spiret på selve kirken og kirketårnet, så er det noget, der er kommet til i 1789. Det vil altså sige lidt ældre dato, men også forholdsvis nyt. Men det er jo ingenting af det, der er nyt, hvis man kigger tilbage på, hvor længe kirken har ligget her. Den er jo trods alt blevet bygget i 1352. Så det er altså utrolig gammel kirke, det er det altså. Men med flot, det må jeg altså sige, med flot. Vild med arkitekturen, det må jeg sige. Den har alt, hvad en kirke skal have. Ja, her står vi altså så ved et skilt. Det her skilt, det har jo ikke som sådan noget med den flotte kirke at gøre. Men det har, altså,
kan jo nok godt selv tyde på, hvad det er, det skal ligne, og hvad det skal sige for kirken på bestemt. Kirken går meget op i, at det er renligt her, og at der ikke sker nogle uønskede hændelser, som at en hund går og over det hele herinde. Det kan vi jo ikke have. Det er jo en kirkegård, og man skal respektere dem, der ligger herinde. Så, det nu kommer den. Nej, ja. Så. Kom her. Ja. Jeg tror, de er i stykker. Og kan vi lige sidde her under trafikken, der kører forbi. Jeg vil lige holde en pause. Gamle ben, de kan ikke gå så meget. En kop kaffe. Kan man få det her? Ja, tak. Ja, mange tak. Er der mælk i? Ja, det er godt. Det er godt. Det er godt. Ja, så kan vi jo så fristes til at sige tak for i dag. Det har været et spændende afsnit, hvor vi har været op og kigge på den flotte kirke her i Hoptrup, nærmere betegnet Hoptrup Kirkeby. Som betegnet, så slutter vi af med en dejlig kop kaffe her i det smukke danske land, her nærmere Hoptrup Efterskole. Jeg vil sige tak, fordi I gad at se med, og så ses vi igen i næste uge, hvor vi skal til Klampenborg og se på den såkaldte Huijalulu-plante. Den er meget interessant, det må jeg sige. Så det skal jeg glæde jer til. Tak for denne gang.